Katrine og Alfreds tomater er tomater med udsøgt smag. Vores sorter er nøje udvalgt. For at få den bedste smag frem, får tomaterne lov til at modne helt på planten, og de ankommer friske i butikken. Katrine og Alfreds tomater bliver i modsætning til de fleste andre tomater på markedet plukket røde og solmodne. Derfor undgår vi maskinsortering. Vi lægger de håndplukkede røde tomater direkte i bakken. Det skåner tomaterne for stød og skrammer, og det forlænger holdbarheden. Vi tager maksimal hensyn til miljøet, når vi dyrker Katrine og Alfreds tomater. Væksthusene opvarmes af solen og ved genbrug af spildvarme fra elproduktion. Vi bekæmper skadedyr biologisk med anvendelse af nyttedyr. Og humlebier bestøver tomatblomsterne på naturens egen måde. Katrine og Alfreds søn, Mads, er 4. generation af gartner i familien. Og ligesom sine forældre lader han den gode smag gå forud for udbyttet, når han afprøver og vælger nye tomatsorter. Prøv Katrine og Alfreds specialiteter. Ketchup, pesto og tomatsuppe baseret på friske danske tomater fra Katrine og Alfred. Kogt ned og koncentreret. Kun de rene råvarer. Se efter dem i Kolonial eller Frugt og Grønt.